For hver eneste farve, du skal have på, der skal du have en ny ramme på. Digitalprint kører det hele på én gang. Serigrafi, det er én farve ad gangen. Og det er det, der adskiller serigrafi til for eksempel digitalprint. Altså for det første kan du gå ind og vælge alverdens farver, du vil have. De er meget mere holdbare udendørs. De er meget kraftigere i farverne og flotte at se på, hvis man kan sige sådan. Friske i farverne. De farver, vi bruger, de er beregnet til udendørs. Og så kan man også for holdbarhedens skyld lægge en ekstra lak på, der er vejrbestandig. Det er også noget, man trykker på. Ligesom du trykker farverne på, så trykker man en bund ovenpå, sådan, så det dækker alle farverne, så holder det udendørs. Vi har haft samarbejde med Telesikring i mange år og laver mange forskellige produkter. Altså det her, det er hegnskilte, vi har lavet i dag. Vi laver også til Telesikring rudeetiketter og akrylskilte til at skrue op. De her hegnskilte, dem laver vi i forskellige størrelser. Nu har vi lige lavet nogle i dag, hvor der er 4 små på sådan et ark her, men ellers så er der dem her, hvor der er 1 på. Den her farve her, det er en farve, vi har blandet til kunden. Du putter ikke bare alting ind i en maskine. Du står med det her og skal stå og se efter, om kvaliteten er, som den skal være. Og når det så er færdigt herindefra, så er det det samme inde i færdiggørelsen, hvor de også står, og så skal de have skåret det til og muligvis bore huller i et materiale, og sådan, så kunden kan hænge dem op. Så det er jo bare med at være omhyggelig med sine ting.